Hvad fik I ud af debatten der? Jamen, vi bliver bekræftet i, synes jeg, at det er rigtig, rigtig svært at være pårørende til borgere med handicap, og at vi har et stort ansvar for at sørge for at lette vilkårene, både sådan så, at man som pårørende også bare kan være pårørende, altså sørge for den nødvendige hjælp, men også sørge for, at pårørende de bliver kompenseret der, hvor der er behov for det, særligt når det er handicappede børn. Hvad tager du med dig her, for I er i gang med forhandlingerne nu jo, og jeg har selv kommet med et udspil i valgkampen. Hvad tager du med dig her fra? Jamen altså, i SF kommer vi til at blive ved med at tage de udspil med, som vi har haft fremlagt også før valget. Vi synes, der er brug for at rette op på en række forhold på handicapområdet, og det vil vi også tage med os ind i de videre forhandlinger, og også i samarbejdet med en ny regering. Hvordan kan leve bidragen til at forbedre vilkårene for både pårørende og handicappede? Men alle organisationer kan være med til at bidrage til, at vi bliver klogere. Det bliver vi også af de debatter, vi har, blandt andet her på folkemødet. Det er vi blevet af de debatter, vi har haft i hele valgkampen. Og organisationerne kommer jo fint på banen med rigtig gode forslag til, hvad vi også skal være opmærksom på. Det synes jeg er et positivt samarbejde. Annie, hvad tager du med her fra debatten i dag? Jamen, jeg tænker, at jeg har jo store forhåbninger til SF, og jeg har store forhåbninger til en ny regering, som har fået sat handicapområdet langt højere op på den politiske dagsorden end nogensinde før. Problemerne er velkendte, og nu håber jeg jo på, at den store lyst til at skabe varige forandringer, den bliver udfoldet. Og det tror jeg faktisk på, at vi sammen med organisationer og aktive pårørende og politiske partier med stor interesse for sagen, rent faktisk går ind og laver nogle varige forandringer. Det er der brug for.